Hey, i det vil vise dig lidt Happy Wheels. Som I kan se, er jeg en gammel kvinde, der gerne vil have noget med. Lyden er lidt høj. Jeg skulle lige lidt ned. Sådan. Så begynder vi fandme nemme. Så skal vi sige Nyves, nej vent, Wedding og Anytime. Boom. Og så ser vi, ja tak. Hvis det ikke er så god, så yes! Det er Justin Bieber. Og lad os prøve at lave et face. Det skal da være sort. Så skal han have langt brun på. Han er rigtig pæn ham her. Ja. Han skal have nogle øjne. Han skal det der øjne. Det går bare perfekt. Næste skal selvfølgelig være det, for jeg er nemlig en dreng. Mund, det skal være fede smil. Ikke det? Nej! Jeg fik det. Wow! Oh god. Fly on the wind today. Wow! Oh, ikke der vej. Oh shit. Oh god. Wow! I did it! Ja, så skal du ikke komme fri herfra. Okay. Stille og roligt. Men han lever endnu, det er fandme underligt. Det er fødder end hans ansigt. Der var han igen. Nå, han vidste bare benene. Okay. Det skal jeg helt til. For. Godt da. Der mister han armen. Jeg tror vi skal være... Hvem skal være ham her? Ja. For knækken. No. Hey, Chuck Norris! Skal vi lige prøve at gøre det selv? Hvad er du? Ja, hov. Det klarer det rimelig godt. Jeg vil klare den. Det her er noget helt andet end alt, hvad jeg har prøvet i hele min Segway-generation. Jeg er med. Men godt det der, undskyld jeg kunne se. Perfekt. Hacha, shi. Vi kan godt. Det gik fandme hurtigt. 2 kast. I'm a pro skater. Oh god, nej. God. Oh. Nej, det må bare ikke ske. Nu dør jeg. Det gik overraskende
helt ekstremt, sindssygt meget hurtigt. Så skal vi se, om jeg kan om jeg kender PewDiePie ligesom jeg godt. Så ja, kender PewDiePie. Det må være Germany. Hey, jeg trykker helt fuldkommen forkert. Det må være Benjis. Upsi dupsi. Ups, nej, jeg kom til at vælge. Nej, hvorfor hoppede jeg ikke over der? Oh. What does PewDiePie say? I'm pumped. Det kan jeg faktisk ikke huske. I'm pumped. Oh yeah! Det er ikke mig. The Gyro Killer. Jeg kan stå hele tiden, så dræber en masse små børn. Jeg er den bedste. Det ved jeg ikke, hvor mange. Okay. Skal vi bare det? Shit, det går det. Okay, jeg kan ikke mere. Wow, keep going. Hvordan? No. Det er fedt map, det her. Den er fandme fed, den her. Nej, undskyld, nej. Ej, julemand. Julemand. Du får en god julegave. Så prøver vi den endnu sværere PewDiePie quiz. Jeg gætter på det. Fordi jeg har set ham i film. Ain't nobody like a PewDiePie party. Ain't nobody like a PewDiePie party. Ain't nobody like a PewDiePie. Det må være PewDiePie. What shit? Han har allerede lavet Dead Walking. Så det er nok ikke den. PewDiePie quiz part 2. Nej, jeg valgte den fuldkommen forkert. Den allerførste. Family Guy har han også lavet. Yes. Nej. Ja. Det er løgn ikke. We can do it! Yeah! Oh yeah, I can do it, baby. I can do it, baby. Ain't no body. No, after him, I will kill you. I'll kill you. Jeg tror ikke, jeg kan klare is. Jeg kan spære benene op. Eller sikkert ikke. Jeg ser det. Du lytter aldrig til mig. Pas på, Bob! Eller Segway Guy igen! Han var over så. Det er jo fandme godt klart, det der. Death Machine Gun. Shit, du lægger. Lex. Så kan det. Der sker ikke noget. Eller cutter. Hvad skal man have? Charge, man kan bringe dig. Lex. Jeg skød med ben. I couldn't do it. Stop. Alt det blod, og så er det mit. Det var
dejligt. Lad os begynde. Nævn domino, nævn domino, nævn domino, nævn domino, nævn domino, og nævn domino. Det skal nok blive nævnt noget. Wow, shit. Look at that boom, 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 boom. Stop. Ha. Oops. Sorry, vi prøver den lige igen. Jeg kan til at stoppe det hele. Sådan der. Domino, domino. Ja, det har jeg hørt. Okay. I kan ikke se mit ansigtsudtryk, men jeg er rimelig forskrækket. Du kan gøre det, Bob. Du kan gøre det.